Lundsvin, hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige, hvis han Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører for Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en gang til. Jeg skulle sige det langsommere. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Jeg startede med at få en utrolig dum skade, hvis man kan sige det sådan. Så i rullestol og gik på krykker som U10-spiller. Man skulle sidde næsten hver træning og se sine holdkammerater grine. Og så kunne man sidde ude på sidelinjen og bare tænke, der er først 8 måneder til, jeg rører en bold igen. Jeg følte, at jeg ikke havde vist Brøndby, hvad jeg kunne. Altså, det var for tidligt for mig. Jeg har altid været Brøndby-fan, og min familie har også altid været Brøndby-fan. Jeg har altid drømt om at spille for Brøndby. Mikkel Durlev, 16 år, stopper 6'er, Brøndby 17. Durlev, velkommen i klubhuset her. Tak. Det er et sted, du kender rigtig godt. Det er det. Du har været her i mange år. Ja, brugt mange timer både her og ude på fodboldbanen. Vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag, så lad os starte. Lige så langt tilbage, du kan huske nærmest. Ja. Hvor Mikkel Durlev voksede op henne? Jamen, det starter ude på fodboldbanerne i Albertslund. Jeg bor rigtig tæt på fodboldbanerne. Det var ligesom, man kunne gå fra baghaven til dem igennem en skov, og så var jeg der egentlig. Så det var altid op på cyklen, da jeg begyndte at kunne cykle, og så ellers bare over. Og så har jeg altid været vant til at træne med en årgang op i Albertslund. Og vi blev egentlig altid betragtet som den bedste årgang i Albertslund, og spillede faktisk også mod Brøndby. Og dengang var Brøndby så vores største konkurrenter. Så jeg har altid haft modstand, og spillet på et relativt højt niveau, selvom jeg startede forholdsvis tidligt. Hvordan var det at vokse op i Albertslund? Nu er jeg jo lidt biased af også at være vokset op i Albertslund, men måske du har mødt lige så mange fordomme, som jeg har. Ja. Hvordan oplevede du at vokse op i Albertslund? Jamen altså, jeg vil sige, nu bor jeg, hvis man kan sige det relativt pænt, i den pæne del af Albertslund. Jeg bor tæt ude ved Badesøen. Men jeg har da altid haft venner, og på den skole, jeg har gået, er der altid haft fordomme om, at man kommer fra Albertslund, at man er den der bad guy, der står med stor dynejakke og en bæltetask nede i kanalen. Men sådan er min vennegruppe og jeg slet ikke selv. Så når man først lærer en at kende og kommer ind på hjertet af en, så ved man egentlig godt, hvem man er og hvor man kommer fra. Så for dig er det nogle andre værdier, du har fået med af at vokse op i Albertslund. Hvad er det for nogle værdier? Jeg vil sige, at man skal ikke frygte, men man skal ligesom have respekt for den del, man ser Albertslund i. Det kan jo både være den lyse, men det kan også være den mørke del. Og man ved jo, hvor man skal tage hen. Og det gælder jo generelt egentlig ikke kun Albertslund. Så ja, i bund og grund vil jeg sige, at man skal have respekt, men man skal også tage med, hvor man kommer fra. For jeg har da haft en mega god barndom og stadig udvikling. Og jeg er glad for det. Og du nævnte, at du så startede til fodbold i Albertslund AIF. Ja. Var det der, du startede, eller var du forbi noget andet først? Nej, det var der, jeg startede. Som sagt, så husker jeg, at jeg startede som 2 tæt på 3-årig. Du havde nærmest lige lært at gå, så også var det bare... Ja. Og så var det egentlig bare, at vi har altid haft nogle gode venner, som var træner derude. Havde selv en søn, der spillede der, og ham var jeg rigtig gode venner med. Så fik jeg lov til at træne med. Og ja, så kom jeg på holdet, spillede stille og roligt, og fik egentlig en fidus af, at jeg rigtig godt kunne lide at spille fodbold, og så tog det bare fart derfra. Ja, fordi så begynder du så at træne med opad, og I var ligesom en af de bedste årgange. Altså, var det også tidligt, du kunne begynde at mærke, okay, det her det er faktisk noget, jeg kan blive rigtig, rigtig god til? Ja, det vil jeg sige. Altså, der har altid været, fysikken har altid spillet en stor rolle, selvom man kun er måske 5, og de andre er 6 år. Men det der med, at de vokser før en, og de lige tager lidt flere kilo på, og bliver lidt hurtigere end en selv, det har jeg egentlig bare givet på det. Jeg har altid været relativt stor som lille, altså tæt bygget. Måske ikke den hurtigste, men jeg har godt kunne følge med, selvom de har været et år.
mere, og det synes jeg reflekterer i, at det er givet på det. Og når man så vokser op i Albertslund og starter med at spille fodbold i AIF, så er det jo ikke givet længere, det var det i en gamle dag, at man drømmer om at spille for Brøndby. Men det har du altid gjort, er det ikke rigtigt? Jo, jeg har altid drømt om at spille for Brøndby, fordi jeg har altid været Brøndby-fan, og min familie har også altid været Brøndby-fan. Og det var jo sådan, at min bror spillede jo også fodbold, og min far støttede ham også i det. Han nåede så bare ikke til Brøndby, hvis man kan sige det sådan. Hvor jeg har været super taknemmelig og glad for, at jeg fik tilbudt om at flytte herud og kunne spille under Brøndby-logoet. Ja, fordi det er jo faktisk relativt tidligt, at du bliver hentet til Brøndby. Kan du huske, hvad der ligesom skete dengang? Ja, altså det starter faktisk helt tilbage i Albertslund, at vi er et mega stærkt hold, og vores træner beslutter sig for at spille en årgang op, og så bliver spillerne lige pludselig, og det er jo den alder, hvor du går i puberteten. Jeg er som 9-årig, 10-årig, skal spille mod 13-14-årig. Det var lige et relativt stort skifte til at skulle spille mod nogen. Så det starter egentlig med, at vi har igen nogle gode venner. Benjamin og Human hed han dengang, der var træner, gav mig lov til at få en prøvetræning. Og så igen gik det egentlig rimelig hurtigt. Jeg faldt mig godt tilpas, fik en masse gode venner og kunne egentlig også godt lide at spille under de omstændigheder, der var dengang. Så du rykker til Brøndby som, er det U9 eller? Ja. Ja, som U9-spiller. Var det et meget anderledes miljø at komme ud til her i forhold til Albertslund, eller var det, altså... For det er jo stadigvæk børnefodbold på det her tidspunkt. Ja, det kan man godt sige. Altså, jeg synes, det var lige noget, man skulle vende sig til. Jeg kan huske, at jeg får en besked, inden jeg skal til træning for allerførste gang, af ham Benjamin, min gode ven. Han siger, at der er ikke noget, der hedder, du har. Enten siger man, jeg har, eller så tager man bare bolden. Og det skulle jeg vende mig til. Fordi jeg kom ind i Albertslund, hvor det var lidt mere, ikke gadefodbold, men lidt mere frie tøjler. Og så var det jo meget mere seriøst herude. Var det noget, du kunne finde dig til rette i, det der med, at det var meget seriøst? Og det er jo også mere konkurrencepræget herude, tænker jeg. Altså ja, jeg synes egentlig, det gik relativt hurtigt. Jeg synes generelt, når man bare spiller i så stor en klub som Brøndby, så ved man egentlig godt, hvad der skal til. Og egentlig har altid haft et hjerte af guld inden for fodbold. Og rigtig godt kunne lide at spille det, og vil også gerne træne så mange timer, hvis det er det, der skal til. Så jeg synes egentlig, jeg faldt ret hurtigt tilpas i Brøndby. Er der nogle af dem, som du startede på hold med dengang, som du også stadigvæk spiller sammen med nu? Ja, der er få. Ja. Der er Kian, og der er Mathias Jensen, og Malik kom U10. Ja, det tror jeg dem. Ja, så I er en lille hård kerne, der har været herude i mange år efterhånden. Du er 17 spiller nu. Ja. Kan du prøve at fortælle lidt om den udvikling, du har været igennem, fra du kom til Brøndby og til nu? Har det bare været en lige vej, eller har der været bump på vejen? Nej, jeg startede med at få en utrolig dum skade, hvis man kan sige det sådan. Så i rullestol og gik på krykker som U10-spiller. Oh. Ja, og fik at vide, at min karriere næsten var slut alene. Og så har jeg altid haft et mindset om, at hvad man vil, skal nok lykkes. Så kom jeg egentlig tilbage, og var næsten skadet hele U10. Og U11 fik jeg så at vide, at man fik nogle kampe på andenholdet, men det var for at bygge mig stille og roligt op, fordi de troede på mig. Så allerede der var ligesom et rigtig stort bump tidligt i ens karriere. Og så har der egentlig altid været sådan noget lidt med at starte ud og komme ind og... Ja, så har jeg taget det som klap på skulderen at vinde årets spiller og vinde John Ranum-prisen, så altså, det har ikke kun været negative ting. Og det hjælper selvfølgelig også en fodboldspiller at få lidt klap på skulderen, når man er nede i et sort hul måske. Så er det egentlig igen taget fart derfra, og spiller jo 17. Tak nemlig for at få en masse spilletid, selvom vi er mange 0-5'er, så er det jo hård konkurrence. Jeg synes, det er helt vildt, at der var en læge, der dømte derude som, som U10-spiller. Ja. Kan du prøve at komme lidt nærmere på, hvad var det dengang, og hvordan påvirker det dig? Du er lige kommet til Brøndby næsten og tænker, nu skal der ske noget, og så sker det. Ja, lige præcis. Og jeg tror faktisk også, det var det, der gjorde jeg fortsat, fordi jeg følte, at jeg ikke havde vist Brøndby, hvad jeg kunne. Altså, det var for tidligt for mig. Hvor jeg havde næsten kun min fodbold dengang. Jeg var lige skiftet, jeg mistede rigtig mange venner, fordi jeg tog det skifte, som jeg gjorde, men det var jo, hvad jeg valgte at gøre. Så jeg vil sige, at det med at sidde i rullestol eller få konstateret, at
man skulle sidde i rullestol, og man næsten var færdig. Det var egentlig ikke det store problem. Det store problem var, at man skulle sidde næsten hver træning og se sine holdkammerater grine. Og så kunne man sidde ude på sidelinjen og bare tænke, der er først 8 måneder til, jeg rører en bold igen. Det tror jeg var det hårdeste. Men du må have haft god støtte omkring dig, siden at du kunne komme igennem det der. Jeg har haft en masse gode holdkammerater, der kom hjem med den grønne Brøndby-trøje. Jeg ved ikke, om du kan huske den. Det var, de lavede. Udebanetrøjen. Ja, lige præcis. Og jeg har aldrig haft en Brøndby-udebanetrøje. Så kom holdet hjem med den forbi, kan jeg huske, at de har skrevet autografer og kom med film og alt muligt. Så altså, kæmpe støtte for dem. Det gav måske også lige sådan en ekstra motivation for at ville give noget tilbage til Brøndby, eller hvad? Ja, altså både holdkammerater, men også Brøndby. Men jeg vil også gerne selv vise, at jeg er god nok til at nå til det stadie, jeg gerne vil spille på. Og nu spiller du jo fast på 17-holdet. Altså, jeg ved godt, det er, at I har tæt kampprogram lige nu og sådan noget, men du har været blandt stamspillerne i den her sæson. Til dem, der ikke har set så mange U17-kampe, kan du så prøve lige at beskrive dig selv som spiller? Altså, hvad er dine spidskompetencer? Ja, altså jeg vil sige, at nogle af mine spidskompetencer, det er helt klart at forudse spillet. Give lyd til mine medspillere. Tage anførerpotentiale, og så kan jeg med begge ben. Og du spiller primært stopper, men jeg har også set dig spille en del defensiv midtbane. Ja, ikke? Det er rigtigt. Jeg udvikler som defensiv midt. Hvor føler du egentlig bedst til bedst ind? Altså, jeg vil lyve, hvis jeg ikke sagde stopper. Men det er også klart, at jeg har spillet stopper i hver 5 år. Jeg kan den næsten udenad, ikke? Og så 2 gange om ugen som sekser. Altså, det hjælper jo allerede en, så ja, jeg stopper, vil jeg helt klart sige. Men jeg er jo ikke... Det er ikke en lukket bog for at lære sekserpladsen. Nej, jeg synes da også, at du har nogle forudsætninger for at spille den. Altså, du har også et godt blik for spillet og dine holdkammerater. Mm. Så det er vel også der er vel også nogle gode ting fra sekserpladsen, som man kan bruge til at udvikle sig endnu mere som stopper. Ja, helt klart. Og også omvendt. Pasningerne er mega vigtige. Løbemønstret og altså, det med at arbejde hårdt. Helt klart. En duelstærk på begge pladser. Og nu havde du det her hårde bump lige, da du kom til Brøndby nærmest. Ja. Men skader, er det noget, du har døjet meget med siden? Eller, altså, jeg synes ikke rigtigt, du har været skadet i den her sæson. Nej, jeg har været utrolig heldig, vil man sige. Jeg tror, jeg har haft min skadepoint, hvis man kan sige det. Ja, hvis man kan sige det. Jeg har egentlig ikke rigtig haft store skader efter det. Så har jeg døjet lidt med slatterknæ, men så har jeg gået til læge og fået en masse hjælp nede hos Jakob, vores gamle fys, imens og spillet videre på det. Så er der en gang imellem, man måske kan have lidt ondt i knæet, men varmecreme hjælper. Ja, det husker jeg også fra mine gode gamle håndbolddage. Varmecreme, det kan løse rigtig meget. Ja. Men Mikkel, hvad så nu? Undskyld, Durlev, som jeg jo har aftalt med dig, at jeg skulle kalde dig. Så flot, jeg lige misser den. Men du er første års U17. Ja. Men jeg ved også, at du har ambitioner om at kom så højt som muligt, så allerede nu så sigter du efter, at du gerne vil op og træne med U19-holdet og sådan noget, er det ikke rigtigt? Jo, det gør jeg helt klart. Hvis der ikke er mulighed, så må man tage små skridt på vejen, hvis man kan sige det sådan. Altså, bare at kunne få lov til at starte inden for U17, hvad kan man sige, kæmpe mål for mange af os. Og jeg tror slet ikke, der er nogen, der tager det let på det, fordi det er mega godt hold, jeg vil sige, vi har efterhånden en bred, god trup. Altså, så... Men det er da helt klart et stort mål at få lov til at træne med U19, måske til næste år. Nu talte vi før om dine spidskompetencer. Hvad er det for nogle områder, du arbejder på at udvikle og blive bedre på? Det er helt klart min fart og min lidt, hvad kan man sige, dæk større område, når jeg specielt spiller stopper, men også sekser. Fordi vi spiller en spillestil, hvor vi står meget højt på banen, og stopperne skal meget langt ud under, og den modsatte stopper skal meget langt ind under, så det er helt klart at forberede sig til, hvor bolden lander. Igen det med forudse spillet. Nu har du været herude i en del år efterhånden. Ja. Er der en holdkammerat, eller en træner, eller en fys, eller whatever, som har betydet ekstra meget for dig i din tid herude? Ja, der vil jeg gerne sige Jakob Fys. Det hed så jo, at han var fys for
U15, altså når man kommer ned i kælderen. U15, U17 og U19. Og da jeg blev skadet, var jeg som sagt U10. Og at han gad at tage mig ind, ligesom at sende mig videre til Gildhøj derovre, det gjorde jo, at jeg kom meget hurtigere videre i min karriere allerede der. Og få hjælp hurtigst muligt. Så kan du tage ham for at hjælpe mig. Har du stadig kontakt med ham? Nej, ikke sådan skrivemæssigt, men altså, vi snakkede om, at han garanteret kommer ud og ser nogle af vores kampe, selvom han lige er stoppet. Kommer garanteret og ser dig, når du debuterer inde på Brøndby Stadion, ja, tror du ikke det er en eller anden dag? Ja. Har du nogen hold i udlandet, du holder med? Ja, det har jeg. Lidt sløjt at sige, men altså, jeg står ved, at jeg holder ved Arsenal. Ligesom vi andre, der gør. Det er da netop op, hvis du ved i de her tider, ja, du har levet, ja, med. Det er vigtigt. Ja. Er der nogen fra det der Arsenal-hold, eller kigger du lidt mere andre steder hen nu, når du sådan kigger på andre for at blive inspireret? Ja, der har altid haft et idol om Sergio Ramos. Selvom jeg ikke er Real Madrid-fan, men den måde, han leder holdet og leder sine holdkammerater på, helt fantastisk, synes jeg. Og har set op til ham lige siden jeg var lille. Haft ham som baggrund, jeg ved ikke noget. Så det er en stor spiller for mig. Han er også en god forsvarsspiller. Ja. Og har været det i mange år. Holdt sig på toppen. Ja. Hvordan skal du nå? Jeg tænker, målet det er at komme ind og spille for Brøndby. Det er du bestemt. Hvordan skal du sørge for, at du opnår det? Jamen, jeg tror, det er vigtigt hele tiden at sigte efter nogle delmål, man kan have. Altså, det er jo nemt, eller det er ikke nemt, men det er måske lidt for stort mål at sige, som allerede nu, at jeg vil gerne derind. Selvfølgelig er det muligt, men jeg tror, man skal have nogle delmål med for eksempel at starte ind med, at man skal videreudvikle sine kompetencer. Man skal måske op og snuse lidt til U19, og så måske nogle reservekampe. Altså sætte sig nogle delmål. Du kommer fra Albertslund, du spiller midtstopper. Hvis jeg siger Joel Kabongo, hvad siger du så? Så siger jeg, at han spiller derinde. Var han sådan en, som... Altså, da han brød igennem på førsteholdet derovre, hvor du tænkte, åh, fedt mand, altså, det sker der også. Ja, igen, jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at jeg, hvad kan man sige, bruger ordet stolt, eller ser lidt op til ham, fordi han kommer fra ens egen hjemby, ikke? Og er ung, og det er virkelig også noget, taler på alles vegne herude, tror jeg, når jeg siger, at vi værdsætter, at det, der er meget fokus på de unge nu. Så da han slog igennem det andet, så var det da også en boost en selv og sagde, så kan man også selv. Ja, fordi du siger det her, det betyder meget for jer, at man kan se, at der nu er en vej ind til stadion. Ja. Hvordan det, altså hvordan kan I mærke det, for eksempel, at når Niels er ude og ser spille kamp og sådan noget? Det er det bestemt, men også at se, at der er flere, mange U19-spillere, også førsteårs U19, der er med i reservekampene. Altså, jeg ved godt, Jobbe og Frandrup og Brugs og så videre gør det vildt godt. Men altså også dem, de giver dem også chancen, de giver dem tilliden. Og det tror jeg er mega vigtigt, at der er tillid fra trænerens side til spillerne. Har du nogensinde overvejet eller været ved at skifte væk fra Brøndby? Nej, ikke endnu. Det regner jeg heller ikke med. Ej vel? Nej. Vi må se, hvad fremtiden bringer. Men nu går du ind i, at du skal være anden års U17 næste år. Ja. Nu har I gjort det så godt i den her sæson med et hold, der næsten kun består af første års. Hvad forventer du af jeres hold i den kommende sæson? Jamen, jeg forventer endnu mere, eller i hvert fald det samme. Jeg synes, Brøndby er topholdet, det skal vi blive ved med at vise, vi er. Vi får en mega stærk overgang, men det er jeg også sikker på, at mange andre hold gør i næste sæson, men det spiller ikke ud fra, at vi skal vise, at vi kører bare videre og dominerer endnu mere, end hvad vi selv gør i år. Så lige her til sidst, resten af den her sæson, Hvad er succeskriteriet der? Fordi det er jo lidt ud af jeres egne hænder, om I skal vinde. Ja, det vil jeg også sige. Det går over næsten at blive umuligt, desværre. Men så vil jeg det sige, vi giver ikke op, før det ser umuligt ud for andenpladsen. Og hvis det bliver umuligt, så vil jeg sige, så tager vi en top 3 i hvert fald. Medaljer, ja, det kan man altid bruge. Ja, lige præcis. Fedt. Jamen, Durliv, det var en fornøjelse at tale med dig. Selvfølgelig. Tak for det. Selv tak.